Mit navn er Jens Kloppenborg. Der er kommunalvalg igen her til november, og jeg genopstiller denne gang som borgmesterkandidat for Venstre her i vores skønne Rudersdal. Ved sidste kommunalvalg blev jeg valgt ind på sloganet "Altid på borgernes side". Det er efter bedste evne forsøgt at efterleve de sidste 3 år. Jeg vil som borgmester sikre en bedre økonomistyring af kommunen, så vi ikke hele tiden skal opleve høje kassetræk, skattestigninger, økonomiske akutopbremsninger og dermed usikkerhed om den borgernære service. Vi skal have et langt højere og større fokus på dannelse og trivsel i vores folkeskoler i Rudersdal. Det er forudsætningen for, at vi kan have et højt fagligt niveau. Og så skal vi huske at udvikle Rudersdal, ellers ender vi med afvikling. Birkerød, Holte og Nærum skal som de 3 bysamfund, vi har i Rudersdal, udvikles. Ellers ender vi med, at det bliver til sovebyer. Men det kræver handling. Venstre har visionerne. Dem kan du læse mere om her. Tak fordi du lyttede med.